velkommen til Mini Bean Boozle Challenge. Okay, og her har vi en jelly bean, og det er en butter popcorn eller rådden æg. Og vi har totalt meget græsband foran os. Vi håber virkelig på, at vi får butter popcorn, og ellers så bliver vi trollet. Nej, jeg håber, jeg får rådden æg. Elsker rådden. Okay, vi gør det. Okay, det her kommer til at blive fucking nasty. Okay. 2, 1. Loke, kan du prøve at beskrive, hvordan du har det lige nu? Jeg ved ikke engang, om det var butter popcorn. Jeg fik ikke noget at spise ordentligt. Det var bare som om, det var et eller andet fucking æg, som der slæbte mig lige i facet. Men hvordan har du det lige nu? Hvilket æg tror du fik? Jeg tror, jeg fik rotte tissemænd. Og den bliver bare med. Man kan se, at yoghurt hjælper rent faktisk. Okay, like den her video, hvis I gerne vil have, at vi skal købe en hel Bean Boozle, og så lave en fucking udfordring ud af det, hvem der... min mave, fuck. Comment, subscribe, alt det der, og tjek min. Vi ses i den næste video.